13. Jeg kan se, at vi er velmødt alle sammen. De fleste af os, medlemmerne. Da jeg i foråret 1990 kom herned i sejlklubben for allerførste gang, der havde vi et par pavilloner, som Jens Larsen havde fået fra Allerød Kommune af, så vidt jeg husker. Blev jeg straks sat i gang med at arbejde med at sætte lister på vinduer og alt muligt andet. Jeg var ikke klar over på det tidspunkt, hvad mit medlemskab ville betyde for mig frem efter hernede i Gilleleje Sejlklub. Det har været og stadig er en dejlig måde at bruge min fritid på, for at være hernede. Jeg har haft en masse dejlige sejleroplevelser hernede. Jeg har haft hyggeligt samvær med en masse gode venner, man har fået hernede. Og nogle oplevelser, jeg ikke kunne være foruden. De venskaber, jeg har fået hernede, har bygget relationer til alle mulige andre ting, jeg har foretaget mig hernede. Vi har sejlet rundt i Grækenland med venner hernede fra. Det har jeg aldrig nogensinde regnet med at skulle. Og det synes jeg skal være præg for Gilleleje Sejlklub. At nye medlemmer og kommende medlemmer og gamle medlemmer har samme oplevelse af at være hernede. Så vil jeg godt gå over til at fortælle lidt om, hvad der er sket i år. Juniorafdelingen har givet nogle nye elever en masse gode oplevelser hernede. De har passet godt på økonomien. Der har været tilgang af nye sejlere. Og de har fået et skolesamarbejde med skolerne hernede, som er begyndt i starten af i år, eller her sidste i sæsonen. Og vi har store forventninger til næste år, at vi udvider det samarbejde, og vi har fået penge af Dansk Sejlunion for at frikøbe trænere til at være hernede og undervise skoleeleverne. Vi har fået uddannet flere ledere og instruktører hernede, både i grundskolen og i juniorafdelingen. Så det har jeg rigtig godt på vej altså. Så vil jeg tale lidt om seniorsejlerne. De har jo lavet et kraftigt stykke arbejde hernede med vedligeholdelse af klubhuset. Og de har lavet nye indgangsparti, og bunden herovre er blevet stenlagt, så vi ikke skal gå i vandkylder mere, når vi kommer hernede. Det er virkelig dejligt. De har jo også en masse dejlige morgenmøder, som jeg håber på, at de vil fortsætte med igennem næste år og vintersæson. Og hvad har jeg så skrevet mere? Så har jeg skrevet, at de har jo stået for afrækkerfesten i år. Det er jo fantastisk. Kan vi ikke lige give dem en hånd på det? Sejlerskolen har jo også været rigtig flittig i år og få uddannet en masse nye elever. Og instruktørerne og eleverne er glade for at gå hernede i sejlerskolen. Så vil jeg godt snakke lidt om de sejladser, kapsejladser, de stævner, vi har haft hernede. Vi har haft en fremragende Gilleleje Cup, som har været en kæmpe succes. Det betakker vi mange gange for. Vi har også fået etableret et rigtig godt samarbejde med Hornbæk Sejlklub, hvor vi dyster med deres sejlere og vores sejlere indimellem. Vi har haft et CB66 stævne hernede, som vi lige kunne hive hjem med hiv og sving. Men det gik. Så vil jeg godt takke bestyrelsen for det arbejde, de har gjort hernede. Og jeg vil godt takke de suppleanter, der har været her, som har gjort et stort stykke arbejde. Så vil jeg godt takke Kari Ove og Ulle Stilling for deres fremragende arbejde med de nye vedtægter. Jeg vil takke Sten for hans store opgave med at få styr på vores medlemskartotek og få ringet rundt til samtlige medlemmer. Og Frank Husmark og Tove vil jeg godt takke også for medlemslisterne og vores klubmodul. Og så vil jeg også sige en specielt tak til en suppleant, som nu er konstitueret, der hedder Frank. Han gør et kæmpe stykke arbejde hernede. Tak, Frank. Og jeg vil også godt takke Jens for det store arbejde, han gør med seniorafdelingen og for sejlklubben som helhed. Jeg vil derudover takke alle medlemmer af Gilleleje Sejlklub, fordi de er medlemmer af sejlklubben. For ellers så havde vi ingen sejlklub og ingen sted at få nye venner og berette om vores sejlture.
Sejlsæsonen er for mange af vores medlemmer slut, men det gode liv i GSK vil fortsætte vinteren igennem med spiseaftener og forholdsaftener. Håber jeg tog forhåbentlig med langturssejlere og noget forskelligt. Så har vi forslag til, hvad vi gør hernede i vinterens sæson, foredrag eller arrangementer, de er meget velkomne til. Jeg vil hermed sige tak for sejlsæsonen 2013. Ja. Ja. Gravmaskiner, vibratorplader, noget monteret Nordkysten. Det vil sige, alt det vi har fået 2 gratis. Det er super. Jeg synes, vi skal give den brand for. Skal vi takke Sten og Brugs og hvem er det? Og Nordkysten. Og Nordkysten. Ja.